vi vil gerne foreslå et projekt, som vi har kaldt Our Own Monsters. Og vi kalder det Our Own Monsters, fordi vi har lavet os inspirere af en ny film, der er kommet, som hedder Pacific Rim. Og det vi gerne vil gøre, det er at lave en metode og nogle værktøjer, så man kan arbejde med lyd som udtryksform i overskolen. Vi vil gerne arbejde med de unge mennesker fra 7. til 10. klasse, og vi vil gerne arbejde med det her med, at man kan styre noget andet. Og vi vil gerne bruge film som Pacific Rim. Det kunne også være andre film. Det kunne fx være Avatar, hvor man som menneske styrer et væsen, der er i en anden slags verden. Jeg hedder Jack, jeg bor på Vesterbro sammen med min kæreste og vores to børn, 2 og 8 år. Jeg hedder Kasper, og jeg bor her på Vesterbro med min kolumbianske kone Yvonne og med mine 2 børn på 12 og 14 år. Jeg er musiker og komponist og arbejder i London som lydarkivar hos BBC og Tate. Jeg skriver musik til film, særligt til dokumentarfilm. Og jeg spiller min musik live i nogle biografarrangementer i København, i Berlin og i november måned i Barcelona. Okay. Nå, jeg er komponist, og jeg er uddannet for det kongelige konservatorium i København. Og jeg har arbejdet med interaktive installationer en del år. Og i den seneste tid er jeg begyndt at arbejde meget med workshops for børn og unge. Jeg startede med at lave workshops på gaden, hvor jeg inviterede almindelige mennesker til at komme og arbejde med lyd som udtryksform. Og senere er jeg begyndt at arbejde netop med børn og unge, og jeg har arbejdet som huskunstner i flere omgange. Her til december skal jeg være huskunstner ude på Urbanplanen på Amager. I Barcelona skal jeg spille min egen musik til dokumentarfilm. Det er nogle særlige dokumentarfilm, der handler om transport, og jeg har skrevet musik. Ja, vi tager lyden væk fra filmen, og så filmene vises uden original lyd, og publikum hører kun musikken til filmen. Ja, filmen er meget sjældne og kan ikke findes på YouTube. Ja, jeg skal til november være med i noget, der hedder Afsnit I, som I kan se her. Og det er en innovationscamp, hvor jeg skal arbejde med at videreudvikle det værktøj, jeg har lavet, der hedder Phonocollab. Og det bliver en super chance for at få noget sparring og en masse hjælp til at udvikle det pædagogiske og det filosofiske og måske også noget forretningsmæssigt. Altså, den her film lægger op til, at man kan arbejde med nogle forskellige temaer i klassen. Et meget, meget væsentligt tema, det er sådan noget som klima og miljø. Fordi i filmen, der handler det om, at jorden er blevet mishandlet så meget, at der har åbnet sig den her, det hedder breach i Stillehavet, hvor de her monsters kommer frem. Det samme gælder for eksempel en film som Avatar, der handler om, at man udnytter, man misbruger ressourcer. I Pacific Rim skal de styre nogle kæmpe robotter, og de er så store, at det skal være 2 mennesker til at styre en robot. Det har også noget at gøre med samarbejde i teams, at støtte hinanden og samarbejde, og hvordan vi regner med hinanden. We chose the name Our Own Monsters because it gives us the chance to explore self, what it is to be an individual or part of a team, part of a partnership, where the self can be divided and joined together to form new selves, to form new beings. And I also think that young people are fighting with internal monsters. Yeah. So the idea, the concept of a monster as well, opens up ideas of monsters within the self.
inner demons, if you like, which we confront or we try to hide away. Det værktøj, vi arbejder med i udgangspunktet, det er det, som jeg har udviklet, som hedder PhonoCollab. Okay, jeg kommer lige med en hurtig crash course i, hvordan det her PhonoCollab virker. Så tjek her. Det her, det er så en smartphone, og vi har et XY-pad her, som kan skrue op og ned for lyde. Her nede er der nogle knapper. Den første knap, der kan vi optage en lyd. Så nu tager vi lige et stykke genbrugsmateriale, et syltetøjsglas her, og jeg trykker her på den her og optager. Og så kan man se herop i den her del, hvordan den lyd, jeg lige har lavet, ligger. Hernede kommer så den lyd, som man former med sin stemme, og der kan jeg for eksempel sige ej, hvor er det bare skønt at være med i den her leg. Og så kan man så se hernede, hvordan tonehøjden er kommet. Ej, hvor er det bare skønt at være med i den her leg. Og hernede har vi rytmen. Så kan jeg så her på min smartphone skrue op. For skal lige tænde for computerens lyd her. Så er det de to lyd kombineret. Venstre, højre, kraftigere og svagere. Men altså, vi kan jo lege med op til 6 mobiltelefoner ad gangen, så nu viser jeg lige nummer 2 her. Jeg optager en lyd her, og det kan så for eksempel være den her lyd med, den kommer nu. Og den lyd, jeg så netop har optaget, den ligger her og siger. Nu skal jeg så lave en, jeg skal forme den her med min stemme, og bruger en stemmekarakteristik for den figur, som jeg er ved at styre med den her, her i nummer 1. Og det vil sige, at jeg gør sådan her, jeg vender den her på hovedet. Og så kan man se, at den her går i gang med at optage heroppe, ikke også? Nu er den færdig med at optage. Nu laver jeg lige noget, der giver mening. Ej, altså, jeg er så stor og stærk. Ej, hvor I er bange for mig. Det er jo bare et eller andet, jeg siger. Og på den måde kan vi så have to figurer i gang ad gangen her. Op til 6 figurer. 3, 4, 5, 6. Og vi skruer ned. Uch. Jeg kan lige vise, hvordan det fungerer med animationerne her. For nu har jeg lige lavet en lille skitse animation her af nogle af de figurer, der er fra Pacific Rim. Og så kan I kan høre, så står de allerede og hygger sig lidt i baggrunden her. Men her har vi så en jæger, som jeg styrer med smartphone. Ja, og jeg kan styre, man kan styre op til 6 figurer samtidig her. Og så skal I jo selvfølgelig forestille jer, at alt det her, det foregår op på en skærm. Det her, det bliver projiceret op på en stor skærm, så børnene kan følge godt med. De går rundt på et gulv og styrer med smartphones koblingen mellem lyd og animation. Thank you.